og velkommen til den her video. I dag der finder vi på nogle challenges, og så står vi sten, saks, papir, hvem der skal gøre challengen. Er det ikke rigtigt? Jo. Lidt sjovt. Nej. Nå, vi ses til første challenge. Så vi skal blive tegnet af hovedet med en spritus. Hvem vinder sten, saks, papir? På nu. Sten, saks, papir, nu! Ja! Kom nu, han skal tegne i hovedet. Jeg ikke gøre derhjemme. Prøv at se ham. Sådan her kommer jeg til at være resten af dagen. Videre til næste challenge. Jeg har fundet på næste challenge, og det er, at den, der taber, den skal blive slået i hovedet af den her pude. Så vinderen skal gøre det på ham, der taber. Lad os se, hvad det bliver. Husk, det er på nu. Sten, saks, papir, nu! Ja! Jeg er så god til sten, saks, papir! Au for helvede! Nå, jeg skal slå ham med en pude i hovedet. Så, er I klar? Jeg rammer dig ikke, okay? Jo, du rammer med lige min lynlås. En ommer. Det er en ommer. Gør det ondt? Ja, du rammer mig. Jeg elsker det her. Vi ses til næste challenge. Challenge er, den der taber, skal slå 10 armbøjninger. Er I klar? Sten, saks, papir. Sten, saks, papir nu. Ja! Hvor er jeg god til sten, saks, papir! Au for helvede. Nå. Han skal tage 10 armbøjninger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Er du færdig? Ja. Okay. Til næste udfordring. Næste udfordring. Jeg ved godt, hun er sådan lidt i baggrunden, det er ret irriterende. Nå, men næste udfordring er, man skal gøre sådan her hårdt. Dunk. Sådan her, meget hårdt. Man kan godt så hårdt, man kan. Sten, saks, papir. Jeg bruger dem her. Sten, saks, papir nu. Nej! Så kan du kraftedeme med alle de lille. Nå. Jeg skal slås. Er I klar? Husk det. Det var sgu da hofterne for helvede. Det var. Det var sgu da hofterne. Næste challenge, det er, at man skal lave 50 af dem her. Og man ned i knæ, helt ned, op og hop. Ned i knæ, op og hop. Det skal man lave 50 af. Sten, saks, papir nu. Ja, du skal lave 50. Det gider jeg ikke. Men det skal du. Det gider jeg ikke. Det skal du. Det gider jeg ikke. Du skal du. Du har lige sagt ja. Det gider jeg ikke. Jo.
abonnere og like. Er det ikke rigtigt? Jo, like og subscribe. Så var det ikke mere for den her gang. Jeg er så færdig, og jeg har lyst til at smadre den. Vi ses. Vi ses.